Velkommen til Europa episode 9, den sidste episode i vores lightboarding-saga. Denne gang der skal vi ind i datacenteret. Følg med. Velkommen i datacenteret. Hernede i mørket, eller inde i kosteskabet, eller hvor din infrastruktur nu står, der så det klassiske datacenter sådan her ud. Vi har noget server, vi har noget storage, vi har noget netværk, der binder tingene sammen, og vi har typisk et par firewalls til at sikre vores trafik ud af en af datacenteret. Hvis vi kigger på det, hvad det er, vi kan sikre ud af en af datacenteret, så hedder det nord- og sydtrafik. Og det, der foregår inde i datacenteret, hedder øst-vest-trafik. Når vi har en firewall, og vi har en MPLS-sky for eksempel, som der er vores transportør til de eksterne data i det klassiske datacenter for flere år tilbage, så havde vi ingen forbindelse her, der havde en størrelse, måske 2G, eller 2 gig. Og det var vores forbindelse, der hullet i væggen ud mod vores service provider. Det vil sige, at vores firewalls var typisk dimensioneret efter, hvor stor hullet i væggen skulle være. Så sker der det, at når vores server storage systemer og vores applikationer skal tale sammen, så opstår der det, vi kalder øst-vest-trafik. Det vil sige, at vi har noget trafik, som der gerne vil tale med fra den ene applikation på en server til en applikation i en anden server. Det vil sige, at den skal så op omkring en switch og ud omkring firewallen. For ude i firewallen, der ligger de security settings, der fortæller, om applikationer og server må tale med hinanden. Så applikationen og datastrømmen skal altså ud og vende i firewallen for at få OK til at tale med den anden applikation. Når så er det på plads, så kan de to enheder så udveksle data. Det vil sige, at der opstår en masse øst-vestgående trafik. Den her firewall var oprindeligt dimensioneret efter hullet i væggen. Når nu vi begynder at få det her load internt med øst-vestgående trafik, så betyder den her firewall, kan ikke også være en 2 gig firewall. Det skal måske være en 100, 200 eller 400 gig firewall. Der er også en grund til, at vi har tegnet to ud over redundans, da man begynder at stakke dem, for at kunne få den throughput på firewallen, der skal bruges til at håndtere de mange, mange mængder data, der kommer øst-vest i vores datacenter. Det er det klassiske datacenter. Det bliver kun meget værre, når vi kigger på det moderne datacenter. Lad os springe lidt frem i tiden og kigge på det moderne datacenter. Er du klar? Så er vi sprunget til det moderne datacenter. Det moderne datacenter er jo kendetegnet ved virtualisering. Det klassiske, der var det én server, én applikation. I det moderne datacenter, der er vi hyperconverged infrastruktur. Vi har VMware, vi har virtualisering, det vil sige, vi har mange applikationer kørende på de samme hosts. Det vil sige, lige pludselig så har vi altså også interaktion mellem host i samme setup. Og det giver nogle udfordringer på vores øst-vest-trafik, du måske kan huske overfra. Så lige prøv at kigge en gang på, hvad der er, der sker. Stadigvæk vil vi have, som så vanligt, som så vanligt, det lyder så sjovt, men traditionelt set vil vi stadigvæk se, hvis nogen skal tale med nogen, skal de stadigvæk ud og vende security ud på firewallen, må jeg tale med den her anden applikation. Det kan så være, at det er en applikation, der bor over på HCI nummer 2, så er data den her vej som en strøm. Det kan også være, at det er en applikation, der bor nede på samme host, for i modsat tidligere, så kan der godt lidt flere applikationer på samme fysiske infrastruktur, altså samme host. Og så går vi pludselig tilbage her på en strøm, der er nummer 3. Det vil vi har en masse trafik igen, der belaster vores firewalls maksimalt. Samtidig med det, så er der nogen, der fandt på at lave cloud. Det vil sige, at vi skal måske ovenikøbet også ud og fatte data eksternt. Så nu er der en applikation hernede i datacenteret, der gerne vil ud og tale med noget data herude. Så nu skal vi lige pludselig etablere en sikker vej op igennem vores switch, ud igennem vores firewall, og firewallen skal ud og spørge herude på en virtual gateway forhåbentlig, om det er i orden at tale med den applikation, og tilbage igen går trafikken. Det er de her firewalls, som jeg siger, bliver belastet markant. Det stiller krav til en ny type firewall, til en ny måde at håndtere det her på inden datacenteret. Og det er her, hvor AMD Panasonic's nye switch kom ind i verden, det vi kalder generations 4 service switchen. Så nu springer vi frem til en helt moderne tid. Det moderne datacenter, det stiller helt nye krav til vores infrastruktur. Udfordringen nu, det er, at vi bliver virtualiseret og automatiseret. Og det betyder jo, at workloads flytter sig på kryds og tværs af systemer og host og virtuelle applikationer. Så den traditionelle firewall, som vi kender den kan ikke løse opgaven mere. En anden udfordring var også, eller er, at på den traditionelle infrastruktur, der segmenterede vi ned til VLAN, altså makrosegmentering, og kunne segmentere ned til VLAN og lave security settings på VLAN-niveau. Når nu to applikationer bor på samme host i samme VLAN og skal tale sammen,
så skal de stadig ud og runde firewallen for at kunne snakke sammen. Og det giver en masse workload, vi helst er fri for. Det var nogle folk fra Cisco, der brød ud og dannede Pensando for nogle år tilbage, der har fundet ud af, at vi kan lave det på en anden måde. Og det er det, som der er blevet til Pensando-switchen, CX10000. Pensando er netop blevet opkøbt af AMD, så der kommer til at ske meget mere på den her front. Men lad os kigge lidt på, hvad CX10000 gør i vores infrastruktur. Som nævnt, så sker der jo det, at vi har automatiseret og virtualiseret vores datacenter. Så det bliver til en private cloud. Så vil vi gerne have, at data kan flyttes på kryds og tværs af vores private cloud, og meget gerne også ud til den eksterne sky og på den her måde. Som nævnt, stiller det store udfordringer og krav til vores firewall. Så det, som man har gjort med Pensando-switchen, CX10000, det er, man har flyttet en masse af de her security firewall-teknologiting ned tættere på, hvor applikationen bor, altså ind i top-of-rack-switchen. Så hvis vi offloader den her nord-sydgående trafik, som vi kender herover, og laver noget mere øst-vestgående trafik. Således at hvis en applikation på den ene host skal tale med applikationen i en anden host, så skal vi blot op og ned en gang, så vi skal ikke ud på tværs til vores firewall mere. Firewall-funktionaliteten ligger på 610.000. 610.000 er designet, således den har 48-25G-porte, det er den designet til datacenteret. Den har en 800 gig stateful firewall. Det er massivt mere, end vi kan bygge på de her firewalls herovre, uden at stærke dem. Det vil sige, den kan håndtere workloadet internt i datacenteret. Det, der gør den interessant for os selvfølgelig i Aruba, det er den Aruba Switch. Som sagt, så er den lavet af Pensando. Det bliver vigtigt nu, fordi 610.000 består i princippet af to dele. En switch-arkitektur baseret på Aruba-teknologi, og en security-arkitektur baseret på Pensando-arkitektur. Og der sidder en Elba-chip fra Pensando. Når der sidder en separat chip, så betyder, at vi kan programmere den. Det siger sådan, at der kommer mere og mere funktionalitet, så kan vi programmere 610.000 til at opføre sig anderledes. Så har vi en automatiseret, skalerbar infrastruktur. For nogle typer kunder, som jeg ser det, betyder det her faktisk, at hvis man har et hyperconverged cluster eller to, så kan man fjerne en stor del af sin bestående infrastruktur, altså den her access og core switch, og lave det, vi kalder en collapsed core. Samle det i én switch. Jeg vil dog anbefale to af redundans. Så jeg har to switches nu, der bliver min switch, der håndterer alt, hvad jeg laver, plus naturligvis en firewall stadigvæk. Jeg skal stadig bruge min perimeter firewall. Den anden ting, der gør det interessant i forhold til de 8 afsnit, vi nu har lavet omkring lightboarding og ISP-historien, det er, at 610.000 og Pensandoen styres og håndteres igennem den samme platform. Central platformen, som der er cloud management system. Så lige pludselig får vi det, vi gerne vil have, en edge service platform, der spænder fra det mindste access punkt til en intern firewall, ESP, Aruba Central. Tak fordi du så med.